går sagde vi pænt farvel til vores 9. klasser, som er helt færdige med skolen, altså virkeskolen. De kom herfra med et rigtig, rigtig flot resultat. Et af de højeste gennemsnitsskole nogensinde har haft. Det var flot. Så deres tur til at komme på ferie, de ses mange gange de fleste af dem, vi ses igen den 10. august. Men inden da skal vi lige sikre os, at I er klar til at gå på ferie og komme tilbage igen. Friske, veludvilede, klar til et nyt og spændende skoleår.